kemi, nu hvor jeg skal lære jer ligevægte, og her kan vi så se formlen for koncentration. Øverst skriver man produktet, produkterne, og nederst skriver man reaktanterne. Så det kan man så forklare ved at vise sådan her. Først skriver vi produktet øverst, som er FeSCN 2+, og det sætter man så ind i sådan her koncentration. Og nedenunder skriver man så reaktanterne, som er Fe3+. Og så skriver man gange, det står i formlen, og så skriver man så SCN minus. Hvis vi kommer ud fra et tilfælde, hvor der står for eksempel 2 herude, vil det svare til, at man skulle sætte 2 op i anden, det er det, der står heroppe, fordi molekylerne svarer til potenserne, så var vi i det her tilfælde, vil du sætte 2 i anden heroppe. Når vi laver et indgreb i ligevægte, så tilføjer vi kan vi tilføje et fast stof eller en flydende væske. I det her tilfælde, hvis vi tilføjer jernnitrat, så putter vi det op her i tælleren, og det vil sige, at hele koncentrationen bliver større. Hvis vi tilføjer noget ned til nævneren, vil det betyde, at hele koncentrationen vil blive mindre. Man kan lave et indgreb i en ligevægt ved at tilføje et fast stof, eller man kan tilføje en flydende væske. Når vi har tilføjet det her jernnitrat, så kan vi så sige, at det har reageret med det her nede. Det vil så sige, at ligevægten vil prøve at indstille sig her, fordi vi har mere af den her over. Der vil ligevægten indstille sig til den her side. Når vi så skal lave formlen for koncentrationen, så skal vi så lægge Fe3+ og SCN minus sammen, og det bliver altså til FeSCN2+. Det skal vi så sætte ind i formlen herover. Så kan du se A er A, B er B og C er C, og i det her tilfælde har vi ikke noget D. Deres startkoncentration det er så 0,1, men fordi vi blander væskerne sammen, bliver volumenet fordoblet, og koncentrationen bliver derfor halveret, så derfor har vi 0,05 molar. Ændringen det er så, at vi bruger en af dem her, til at lave en af dem herover. Derfor indstiller vi ligevægten ved at sige 0,05 minus x, og samme gør vi herover. Herover kan vi så sige, at koncentrationen plus ændringen er lige med indstillingen af ligevægten. Og i det tilfælde er det bare 0 plus x er lige med x. Det sætter vi så ind her. Så det her kommer herned, og det her kommer herned, og det her kommer herned. Når vi så sætter den i matkast, får vi vores 2 løsninger her. Derefter skal vi sætte begge løsninger op i en af de her 2, for at se, om vi får et positivt tal, for vi kan ikke få et negativt tal, så gælder svaret ikke. Derfor er det kun en af dem, som gælder. Så vi putter først vores x1 ind her,
Det giver så 0,007, hvilket vil sige, det er et positivt tal. Det vil sige, at det er det her svar, vi skal bruge. Hvis vi kigger på det andet, så giver det minus 0,002, og derfor kan vi ikke bruge svaret, da det er negativt. Så det her er forkert.